Velkommen til Uffes Verden, dag 8. I dag så bliver det en rigtig, rigtig kort opdatering. Fordi at det er mandag, og hver mandag, der knipper jeg min kone Tulle. Og hun er allerede ovenpå, og hun er installeret i anal-slyngen. Så for mig skal jeg bare se at blive færdig og se at komme deroppe af. Lynhurtigt, jeg er topform. Stand-up'en går rigtig godt. Der bliver skrevet masser af jokes, og det virker. Så det er skide godt. Jeg prøvede nogle af her forleden, sådan noget som... Nej, nu vrøvler jeg. Nej, for jeg prøvede mig ikke af. Jeg har skrevet nogen. Jeg er ikke skrevet færdig, men jeg har en tanke. Det var det, jeg ville sige. Jeg gider ikke komme med alle kongejokesene nu, så kommer jeg ikke ind og ser med showet. Det er fuldstændig hjernedødt, ikke? Men bare sådan noget med, hvad piger tænder på. Og der er fandme mange ting. Det er jo helt sindssygt. For det første, så er det rigtig syge ting. Det gider jeg ikke snakke om. Men bare sådan nogle ting som livredder og skiguider og... hundevalpe og mænd, der går med en barnevogn. Det er der nogen, der synes, der er helt vildt sexet. Politimænd, stort set alt, hvad der har uniform på, er fucking fuckable, åbenbart. Og nu skal vi lige stoppe her, dreng, fordi at parkeringsvagter tæller ikke. Der er ikke nogen, der gider knip med en parkeringsvagt. Og det er sådan set lige meget, om det er en mand eller en dame. Medmindre man får 540 for det, fordi så har man ligesom lavet en win-win situation, ikke? Fordi så kan man så få refunderet bøden der. Så er der sådan nogle, som de der, der går rundt i de der gule vest ude i lufthavnen på, jeg er ked af det, dreng. Det er bare ikke en uniform, det er en fucking gul vest, okay? Den er der ikke meget fjerpe i. Jeg forstår ikke lige præcis, hvad det er, kvinder godt kan lide uniformer. Jeg kan da godt se, at det er da flot, men det skal være en anden form for uniform, der har magt. Og igen forstår det ikke, for jeg kan da godt se, at Hitler var der sindssygt sexet, men jeg kan da ikke knippe med ham. Det synes jeg da. Jeg kommer nu, skat. Hun er tålmodig op. Så jeg får bare derop. Linje skrider. Zulu, Gala, Tam Tam, i går. Linda P., tillykke. Du blev også komiker, du er rigtig, rigtig flot. Jeg havde sgu lige den hurtige, bare lige for at sige det. Jeg stemte på Rune Klang, fordi at, jeg synes, det der stunt, han lavede inden for... for Johnny Magrete der, med skinkerne, og bare det at trylle til hendes 70-års fødselsdag, det var rigtig, rigtig flot gået. Så respekt til Rune, respekt til, Linda P., dejlig dame, dejlig kælling. Lidt ligesom Hitler, sindssygt sexet, men det måske ikke lige, man lige gad at knippe. Men nok om det, vi ses i morgen, nu skal jeg op og fyre den af, så i dag kan jeg godt få noget at stoppe.